er Dorte ved at dulle mig lidt op. Få lavet nogle læber og noget hår og noget, så vi kan se smækre ud, håber vi, til den musikvideo og trailer, vi skal lave til sæson 4 her af Life of Bremen. Jeg er jo selv, synes jeg, ganske fremragende danser. Jeg har helt op til 3 trin og bevægelser, som jeg kombinerer på et utal af nye måder igen og igen. I traileren der kan man blandt andet se, at jeg knipser. Der kommer også et tidspunkt, hvor jeg klapper. Så jo, der er meget godt til de danseinteresserede. Jeg synes, det er så fedt at være tilbage på holdet, eller holdet som sådan, fordi holdet har jo også skiftet sig, ændret sig, siden jeg var der sidst, og det er nogle nye spillere, der på, og det er første gang, vi mødes her i dag, og stemningen er simpelthen så god, og jeg glæder mig bare helt vildt meget, fordi det er nogle rigtig, rigtig dygtige og kompetente folk, der er på skuespilsiden. De tre nye folk er Esben Dalgaard, er den ene af dem. Han er ret nyuddannet skuespiller, han kom ud for et par år siden. Og blandt andet spillet Glistrup i en forestilling for nylig, så overbevisende, at bornholmerne, der betragter ham som lidt af en søn af øen, synes, at det var skræmmende tæt på den rigtige ting. Man har det meget varmt, så er det godt at få et varmt te. Så er det meget koldt, så spiser noget is. På samme måde, jeg er voldsleder, så nu føner vi mig et par grader op. Det er sådan noget bekendt i mail? Ja, nemlig. Yeah. Fight fire. Og du er helt sat til i kaki. Kaki, ja. Ja. Men det er jo min farve. Ja. Den tid, jeg render rundt med, den spiller bare bedst med kaki. Vi har fået Lisbeth Wulff ombord. Dygtig skuespillerinde, som sjovt nok er. Nøjagtig på min alder. Og eftersom hun er en kvinde, så har jeg ikke tænkt mig at sige, hvor gammel jeg er. Så kan folk regne det ud. Jeg har været skuespiller i mange år. Med ansat på mange teater i København. Så har jeg været med i nogle tv-serier og har et satireprogram på radioen i Hegnet. Og så skriver jeg det, og har skrevet det til Rytteriet. Jeg kan godt lide sådan grotesk, absurd, psykisk sygt form for humor. Endelig den unge komiker Thomas Warberg, som altså for alvor får dig så ud som stand-up-komiker på tiden, men som også er en rigtig sjov mand i det hele taget. Og han kommer i øvrigt, det er lidt af en hemmelighed, han kommer til at sidde lidt med på skriverholdet nogle af dagene, uanset om han selv er med i programmet eller ej. Jeg glæder mig allermest til at stå foran publikum og hele det der live-ting, som bliver så fantastisk. Jeg er som sagt stand-up-komiker vant til at gøre det live. Jeg er ikke vant til at gøre det samtidig med en paryk på og sådan en fjollet hat, som jeg er på nu. Så det bliver meget, meget nervepirrende. Ja, det er kun fint med noget nyt blod, og så er det sådan en mix af os helt gamle og så frit nye folk, så det tror jeg bliver skide godt. Og gejsen er høj, altså det er et virkelig sjovt program at lave, så det gider vi rigtig godt. Må vi lige her til sidst bare lige få et glimt af morgenkåben igen? Nej, det må I gerne. Så er det også sidste gang. Og den har jeg fået for lang og tro tjeneste på Bremen. Er du glad for at være med igen? Ja, og især fordi jeg får lov til at holde den her store mikrofon. Ja. Har I set den? Der er nogen, der mener, at mikrofonen er sådan en form for potensforlænger. Okay. Så det er derfor, jeg har valgt den absolut mindste og mest diskret, jeg kunne finde. Altså, potens har jeg måske ikke så meget af, så det er nok meget godt, at jeg så har fået den her. Ja, det er godt. Ja.